Amagerforbrænding og affaldsbranchen er egentlig et spejl af samfundet og et spejl af samfundsudviklingen. Og tidligere var affald et problem, og det var noget, der skulle løses, og det var dyrt, og det var miljømæssigt meget risikabelt. Sådan ser vi det egentlig ikke i dag. Vi har altså ikke bare gjort affald til en guldgrube på helt legal vis, vi har også gjort affald til en del af kongevejen mod det fossilfri samfund. Og man må jo så også sige, at når man sådan kigger sig lidt ud i verdenssamfundet, så er det med at være grøn, det er jo sådan set også blevet en del af det danske brand. Jeg havde fornøjelsen af at se et afsnit af The Simpsons for nylig, hvor jo så vindenergi jo nu indgår, og sørger mig om ikke også Wolf Morgenthaler forleden havde en stribe i Politikken, der handlede om Amagerforbrændingen. Vi skal satse der, hvor vi har vores egne naturlige ressourcer, så vi ikke bliver afhængige af andre steder. Og det er også en mulighed for at nå et CO2-frit samfund. Det er det, der har skabt over de sidste 4 årtier den unikke position, som Danmark har i dag. Det her med, at vi er i stand til at samarbejde om at skabe grønne løsninger. Vi har nemlig den ting, som vi gør bedre end nogen anden, og det er evnen til at kombinere løsninger. Kombinere teknologi og løsninger til systemer, der virker bedre end nogen andre. Dagen i dag er vigtig, også fordi at vi viser, at det at arbejde med affald og i en affaldsvirksomhed, det er faktisk meget spændende arbejde. Det kræver en hel masse kompetencer inden for miljø og inden for energi, inden for mange forskellige områder.